you go med? Hej så folkens, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Roblox Escape the Toilet. Jeg er ret god til, hvad det hedder, Obis. Nej, der er mange. Jeg bliver nødt til at, jeg skal dele den her video op. Det bliver man nødt til. Nej! Hvor var det der dårligt? Tralalala, tralalala. Jeg er mega OP. Så like, vent. Jeg skal lige se. Godt. Tralalala. La, la. La, la, la. La, la. Nej! Hvorfor failede vi? Ej, jeg vil gerne have den her double jump, der er hernede i bunden. Til højre hjørne. Nede i bunden. Hả? Papa laver lige. Jeg siger dang de ord. Undskyld. Det er min morfar, vi snakker Chinese. Hvor er Santa Claus? Hvor er julemanden? Julemand, julemand, hvor er du? De laver over i Ingedor. Nej! Hvorfor? Kan julesætte så bitch. Julemand, julemand, må jeg ikke få gaverne for nændepunktet. Hvorfor er det her en bane? Den er jo mega nem. Jeg hopper ned på det forkerte, guys. Hvor er jeg dum. Rabbit. Hej Snake. Hej Slange hedder det. Bare. Jeg var lige ved at hoppe på den forkerte side. Puh. Hej øje. Er det meningen, jeg skal hoppe ind i øjet? Nej. Hvor er jeg dum. Vores mål er, at vi skal komme op på 50. Hvis vi kan det. Hvis vi er pro. Hvis vi er gode. Det er vi ikke. Jeg vil gerne sige, at I må rigtig gerne give et like og abonnere min kanal. Jeg har også nogle andre videoer, så liker I dem. I skal helst like dem. Så bliver jeg meget glad. Nej, eller jo, jeg bliver glad, men jeg bliver rigtig glad. Man må aldrig trykke på den, der hedder start igen, som der ligger oppe i toppen. Jeg tror, det er den her vej. Nej! Alaka bom bom bag. Baller. Ja, det er den her vej. Hvorfor er jeg Snoop? Det var tæt på, guys. People. Ej, jeg overhovedet introducerer jer til video. Ja, det tror jeg har. Nej! Hvorfor tør jeg? Jeg har ikke Roblox. Men jeg har en sej trøje. Se mig dybt ind i øjnene. Det er ikke at se dybt ind i øjnene. Det er sådan, at man ser dybt ind i øjnene.
Yeah. Pizza. Ja, min pizza. Hvorfor er jeg så noob? Noob, nja, noob. Hva? Sanje. Nej, det er bare fordi, jeg har været hjemme og se med mine venner for noget tid siden. Jeg er lige kommet hjem. Hej pige, jeg skal lige overhale dig, fordi jeg bruger end dig. Jeg er meget bedre end alle personerne. Jeg er bare bedre end dem. For jeg er verdens proeste dreng. Navnet er Stelfi. Godmorgen. Gør det. Klar det. Æd det. Nej. Lige om lidt. Halleluja. Ja, jeg elsker regnbue. Kender I en Nyan-kat? Nyan-kat. En kat, som der siger njo med regnbue og røven. Jeg døde. Vi skal op og nå og snå ham her Matti, som jeg lige trykker på. Ham, der hedder Matti. Og så jeg ved det, spillet hedder Escape the Toilet. Escape. Escape betyder flyt. Flyt toilettet. Flyt fra toilettet, tror jeg, de mener. Nej! Snart bliver videoen for lang, undskyld, guys. Vi slår 30. Nej, vi slår 35. Så er vi pro. Ikke særlig pro. Vi skal i hvert fald slå ham af gæsten. Jeg hader gæst. De er mega grimme. No. Nej! Så I det, guys? Så I det? Bøsser, så I det? Nå. Nej! Bare noob. Yes. Se, guys. Bum med. Vi skal bare tage kameraet ned. Se, jeg kan lide det her. Det kan man godt gå på. Se, så tager jeg kameraet ned, men jeg kan ikke få kameraet ned under det. Men hvad så med denne her? Hvis den er falsk. What? Nå. Men så skal du bare gøre sådan der, og hvis den kan komme igennem, så er det en rigtig bum med. What? Er den falsk? Det har jeg ikke regnet med. Jeg skal i hvert fald slå 35, så er jeg god. Nej! Jeg håber, vi er kan.
Man skal bare koncentrere sig, og bum, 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 og så dør man. Snart slutter vi videoen. 4 levels. Nu! Måske vil jeg gerne noget mere til jer. Man skal lave gode YouTube-videos for at få mange abonnenter. Det var tæt på. Hvordan? Jeg stod der stille, uden den smadrede. Hørte du det? Smadret. Pizza. Jeg ved ikke, sådan jeg går. Ikke noget. Det er ikke til jer. The very best day I know is Hvor var det der dårligt? Ja, det skal jeg nok. No, nej, en kat. Jeg hedder Kai. Nej, det gør jeg ikke. Hvor langt er det her? Hvis den her, den er rigtig lidt næst. Jeg slår 40. Er jeg ikke sød, folkens? Hvis det her bliver rigtig let, så slår jeg 50. Det er jeg pro. Jeg slår 50. Det var faktisk mit mål i starten. Måske slår jeg kun 48, ligesom 49. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg slår. Jeg slår det, jeg når. Okay? Så bliver jeg ingen sur om, hvad nu der. Jeg er den anden bedste inde på serveren. Nej! No! Så I det? Guys! Så I det? Nej. Stine. Skal jeg højere op? Hvorfor kan jeg ikke bare gøre det her? Har de overhovedet tænkt på, at man kunne gøre det? Yes, jeg er den bedste inde på banen. Ja, jeg slår 50. Håber jeg. Og det der, det var easy. Come on. Easy. Peasy. Lemon squeezy. Nej, den kunne jeg ikke se. Jeg kan ikke det her numse. Det er faktisk ret svært. Lagt over morvat. Puh. Pizza! Tak fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video. Wait. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.